I højre hjørne på skrivebordet finder du ikonet OneDrive. Højre klik på det. Klik på Vis online. Indtast din mailadresse. Og koden. Sæt flueben i Log mig ikke af og klik på Log på. Nu kan du oprette en ny mappe. Klik på Ny og klik på Mappe. Giv mappen et navn og klik på Opret. Mappen er nu oprettet og kan deles med andre. Marker mappen og klik på Del. Du har 2 muligheder for at dele. 1. Du kan invitere personer ved at skrive deres mailadresse. Hvis du vælger kan redigere, kan dem du deler med tilføje og slette i mappen. Hvis du vælger kan forvist, kan andre kun se filerne. Den anden mulighed for at dele er at klikke på Få et link, hvor modtageren bare får et link og kan kigge i mappen. Hvis du trykker på Delt med, kan du se, hvem der har adgang til mappen.